folkene, og velkommen til en ny serie, jeg har begyndt at lave. Den hedder Monday! Og vi har en lille gæste. Albin. Jeg har en masse gæster med os. Jeg har noget klonmod til hende. Det har jeg allerede set. Det vil jeg prøve at løfte dig. Så her, der er Ida-pigen og Lego-Tronte. Ja, og hvis ikke det er Ida-pigen, så er det en af mine venner. Og Lego-Tronte er en af mine venner. Dan til hjem, ham kender I de fleste. Ja, og så hjemme til, hvis I ikke allerede kender ham. Så er der Hus og Robsjop. Ja, så kørt som Robin. Og så Sami og mig. Ja. Så det er dagens gæster. Ja, ens Minecraft i hvert fald. Og det er det nye serie. Så vi... Bare rolig, jeg står lidt af Vlog-serie kørende. Bare rolig. Og vi nærmer os allerede 20. Vi nærmer os allerede nummer 20. Ja, så skulle jeg sige. Jeg skulle også til at sige. Så skulle jeg sige. Ej, vi satte på samme tid. Vi er flotte på samme tid. Og i morgen, der skal jeg på lejr. Nu skal jeg se, om jeg kan nå op til en vlog i dag. Det skal jeg nok se, om jeg kan nå. Ja, I vil nok være mig, David. Det er noget dirtface. Sarah, hvad skal Jeg er bedre til at lave det. Sarah, hvad skal du have med på spejderlejr? En masse køkken. Man skal tage altså der køkkengrej med, faktisk. Fordi så kan jeg tage det herinde. Du skal have noget kage med. Ja, hun er folkens fysik, kan campingmod, der er download. Hvor det der tøj på. Du ser så sød ud i det. Jeg har prøvet det en gang, jeg tror faktisk, der er campingmod på min computer derhjemme. Altså, jeg ser så snuset ud til det tøj. Jeg skulle sige, husk at tage hat på. Fuck, hvor det nuttet ud. Det ser nuttet. Hvordan skoene? Mener du det her? Det var så mega sød. Er det for furhammer på? Yay! Skal vi se det? Ja, det er det der Rainbow Dash. Og jeg selv lavet tøj på det. Ja, hvis I kender. Ja, M-Fit Skin 3D. Og man skal Så vi laver vores skin på. Ja, det er faktisk også det, jeg har været inde og redigere mit skin. Det er på alt det der redigeringen kommer fra. Så vi elsker, når vi bare Jeg elsker at være på den. Som sagt, der skete lidt uheldigt, at der skulle ud og bade i går. Hvad skete der? Jeg blev stukket en græsbil lige oppe i foden, hurra. Jeg ved faktisk. Jeg har fået en kæmpe knop på lige under foden, som var rigtig irriterende. Jeg irriterer mig hele morgenen. Skal vi invitere folkene så udenfor? Nå, det ved jeg ikke. Vi kan håbe at tage en tur. Jeg kan også tage helt udenfor. Ja. Og så har vi meget godt i planer. Hvorfor? Hvorfor må vi ikke? Hvorfor står du udenfor? Må vi det gerne? Nej, vi får bare Okay, vi går udenfor faktisk. Det handler også med mig det. Det handler om, at det handler om at fortælle om min hverdag. Udenfor, hvis jeg kan se min sommervælg. Tit der var udenfor. Skål. Den dårligste aften var der 600 mennesker. Den næste aften Så er vi udenfor. Og det er pivvarmt udenfor. Det er pivvarmt. Det gider vi ikke. Vi koncentrerer os om velvære. Au! Prøv at se. Jeg er nødt til at gå lidt mærkeligt på den ene fodfilm. Så alder mig. Vi er indbag. Ligesom hvis I sommer vil lagt tid, så er små indbag lige foran jer. Store små på nogle helt her. Ja, der var lige et øjeblik, hvor jeg glemte, at jeg helt er optog. Så kan vi lige herover. Så jeg kan finde nogle små indbær.
det godt. Ja, det er surt. Han er rigtig sur. Det er virkelig så varmt som i går. Jeg tror, jeg havde sådan 100 grader. Hey, badebasseng. Det er rigtigt. Og vi skal snart til at sige bye bye. Vi skal til at sige bye bye. Folk, jeg har lige et spørgsmål. Jeg kommer ind, og du har et dagens spørgsmål. Ja, jeg selv kan svare på. Hvad for en slags skole er jeres skole? For mig er så skole, det er en idrætsskole. Ja, før var det bare en normal lille folkeskole. Men nu er det folkeskole og idrætsskole. Ja. Selvfølgelig, den typiske dumme skolereform, så skal man alle være tysk i 5. klasse. Og engelsk på 2. Nej, engelsk i første. Ja, og med vi skal til at sige bye bye. Og vil du have noget far? Nej, ikke mere. Førsteklasserne får kun 1 time om hvor det er, vi får 2 timer, fordi vi også skal have lidt timer på førsteklasse. Vi skal til at sige bye bye. Bye bye, folkens. Bye bye. Bye bye! Bye